til den anden. Ja. Juli 2023. Og velkommen til Villy Rasmussen. Villy er født i 1932, 91 år gammel, og har indvilliget i at fortælle os om sine oplevelser gennem hans liv med UFO'er, med marinen, med efterretningstjenesten. Villy er en meget, meget interessant mand, så vi tog hele vejen op til Aalborg for at snakke med ham. Fra begyndelsen af, så hedder jeg Villy Allesø Rasmussen. Jeg er født 18. juli 1932 i København. Der boede jeg indtil 38, så flyttede vi til Aalborg. Og det var på grund af min mormor. Hun kunne ikke klare sig selv, og der kunne ikke få hjælp dengang. Så min mor, hun var nødt til at tage, hun var den eneste, der kunne tage hjem. Så hun lå sig skilt over i København og tog hjem med os børn. Men hun tjente jo ikke nogen penge, så vi blev sendt på drenge. Der var jeg godt 13 år. Der var jeg i Sejlstrup ved Freja, nede ved Skørping. Der var jeg tjenestedreng, hyrdedreng på en gård. Jeg havde været i skole i Skørping. Det var den 4. maj 1945. Klokken 15.06. Der hørte jeg nogle engelske fly på vejen fra Freja. Sejlstrupvejen, som det hed dengang, men det hedder nu andet i dag. Der kom de fra Østavn. Jeg har ikke set dem før. De var næsten tæt på. Og da de var meget tæt på, så kunne jeg se, at det var engelske fly, så jeg vinkede til dem sådan med armene, og så vippede de med vingerne. Så den sammen så skød tyskerne op fra skovstykning op i den lejr, hvor de er anlagt. Alt det her radarstation, det var meget omfattende. Forsøgsstation, det var der. Og der undgik englænderne, og de fløj så rundt og ville svare igen. Og det, de svinger rundt, der er de ved at flyve ind i et tysk UFO. Det ligner sådan en flad cirkelrund skygge med en top på. Og den havde den der militærfarve, som biler og deres kampvogne og sådan noget af også. Men der var ikke noget A-kors eller noget. Jeg synes, der var et eller andet, men jeg er ikke sikker. Og da de så havde undvig det her UFO at komme rundt, og hvis de skyde på tyskerne, der lå de jo så lavt, så når de skød, så skød de jo længere end de skulle. De skulle op i luften, og så skyde den vej ned. Men det gjorde de ikke, og så en af dem blev så ramt. Og i det samme her, der flyver det her tyske UFO, flyver afsted med sådan, det er sådan en rigtig rumlende lyd. Og det var virkelig sådan, du kunne høre, at der var noget, der drejer rundt. Og så får det afsted med lynets hast i sydvestlig retning. Og så det her, det ene af de engelske fly, han blev ramt og landet så i nede ved Aars. Og der var nogen, der var ude for at hente ham, da han sprang ud af flyet. Men piloten der, han tog sin pistol frem og pegede på den. Og de sagde til ham, at han skulle bare se at komme. Jeg kom ind i en bil, og der var så en lægevogn tilfældigvis i området, og han tog ham ind i bilen, kørte ham afsted til Løgstør sygehus. Ja, jeg ved ikke nøjagtigt, hvad han hed. Jeg ved også, han blev senere sendt til Afrika, og dernede der døde han. Det var marmoren, der slog ham ihjel. Jeg har haft kontakt med Royal Air Force, og jeg har haft med hans chef at gøre. Men han døde midt under vores mange samtaler. Der var bygget før krigen, anlagt før krigen, og der ligger stadigvæk dernede i Tulstrup, som det hedder. Der ligger en kæmpe stor bygning, hvor bygningsmurene, de er 1,5 meter tykke, og den leverer strøm til hele anlægget.
Og jeg så dengang, de gravede kablet ned, fordi der gik vi bagom den tyske lejr op til Freer for at komme i skole. Og de havde den cirka den tykkelse her. Det var store, tunge kabler. Og dem havde de besvær med. Men de skulle så deles ud til alle de der forskellige typer af radar, de havde. Og det var avancerede radar, de havde. Ja, det var der. Der var en, den eneste radarstation, der var uden for lejren, den var ud til den vej, hvor jeg kom, og, når jeg skulle cykle hjem. Deroppe fra vejviseren Jens Aneves og så mod Sejlstrup. Og han blev tosset på mig, han løb efter mig, han truede mig med flere knæv. Og da han kom tættere på, så var jeg klar over, han mente, det skulle alvorligt sig op på cyklen. Og så bare cykle hjem, alt hvad jeg kunne. Og dengang, det var det med fast gummi på fældene. Så man skulle ikke sidde ned, når man kørte. Ja, men jeg fortalte det, for jeg var lidt bange for, at du ved, om jeg skulle gemme mig, eller hvad fanden jeg skulle, eller jeg skulle tage ind til en anden onkel, du ved, da han går længere væk, for ikke at blive, hvis de ville have fat i mig. Der var ingen tvivl om tyskerne, de var sure på mig. For den mand, som jeg tror, der skulle hentes, han kom jo ikke med. I hvert fald ikke der på det tidspunkt. Måske senere, det ved jeg ikke. For det var han skulle lande, det var der, hvor chefen for lejren han boede. Han havde en villa for sig selv op på bakken, der lå ligesom en normal villa ville gøre. Ja. Så man ikke fik nogen mistanke om, at der var noget. Men altså, det var avanceret det anlæg, de havde. De kunne meget mere, de kunne lytte, de kunne meget, meget, de kunne mange ting. Ja, der var sat sådan nogle, den der kæmpe store parabol, der havde man sat nogle, sådan nogle, hvad skal jeg sige, antennepinde. Og det lignede sådan nogle aluminiumsben, der var sat på. De var cirka en meter, nu er den størrelse her. Ja. De sad cirka med en meters afstand hele vejen rundt. Og det gætter jeg på, det var til gavn for UFO'en, for ligesom for at orientere sig, så den kunne komme fra luften, så gå ned efter det her antennesystem der. Det er kun mit givet. For jeg kan ikke få anden forklaring. Jeg har omtalt det til andre, og de har rystet på hovedet af mig. Og tyskerne har også været her og forhørt den samme historie. Det tyske efterretningsvæsen. Fordi det var kamuflere med de der kamuflagemalen, som tyskerne de brugte til kampvogne og biler og hvad de ellers brugte til. Nej. Det var sgu et UFO. Men dengang har jeg aldrig hørt noget om UFO. Det er først senere, jeg finder ud af, at det er et UFO. Ja, det er lavet her. For tyskerne lavede en UFO i 1921, som de fløj med, og vi ved, hvem han er. Ham, der fløj. For han blev så bange, at han var oppe i flere forsøg. Men til sidst så hoppede han ud af UFO'et. Og simpelthen blev på jorden, for han turde ikke at sidde i det UFO mere. Det er hans forklaring i hvert fald. Så de har haft kendskab til det allerede dengang. Jeg ved, at tyskerne, de var i Tibet, og der var der en etnograf, som han kaldte sig, som var derude, som kom i kontakt med et kloster derude, fordi han brækkede benet, og det var vinter, så han kunne ikke arbejde videre. Så han blev taget ind på slottet, eller på klosteret der, og sammen med ham der, lamaen, der ledede det der lamakloster, der fik han en masse viden om fortid og teknik og sådan noget. Og dengang, der kunne man løfte
der kunne løse sten på 20-30 tons. Og det gjorde man med musikinstrumenter. Og det findes der noget om i dag. Det har jeg også lidt om. Jeg snakkede ikke om til nogen, for jeg anede jo ikke, hvad fanden det er. Det var, jeg skulle fortælle. Altså, du skal ikke fortælle sådan noget ude på landet, du. Så bliver det regnet sådan en, der er lidt blæst i hovedet. Jeg var i marinen, og det, allerede derinde, der var de opdagede mig, at jeg var sådan lidt ekstraordinær. Og jeg var til flere samtaler. Og da jeg blev hjemsendt, der fik jeg at vide, at jeg blev ikke genindkaldt, hvis jeg ville melde mig selv igen. Så jeg meldte mig som, så jeg kunne melde mig som frivillig. Så de gav mig, han sagde først 1 år, så fik jeg 2 år. Men i realiteten så fik jeg 3 år, hvor jeg ikke skulle genindkaldes. Men så var det jo slut, så fik jeg en løjtnant fra Livgarden som føringsofficer. Og kun ham og jeg må tale om de ting, som vi arbejder med. Og der var jeg blevet taget ind i efterretningen. Og det har jeg også papir på. Ja. Ja, vi sejler med Valdemar Sejr. Det er i juni. Jeg tror, det er juni måned 1955. Hvor vi sejler rundt deroppe, og vi havde sat Losen af. Losen, han var færing. Han var med i alle de der 5 måneder, vi sejlede deroppe. Vi sejlede op i 5 måneder. Ja. 6 måneder bliver det så. Og hvad hedder det? Der sejlede vi så rundt. Og vi vidste godt, der var, hvad hedder det, balladen i Klaksvig. Og vi var også klar over, at de havde for meget kontakt med russerne. For der er fyldt med russer deroppe. Og det er ikke bare 1 eller 5 både, der er deroppe. Det er rigtig mange. Jeg ved ikke, hvor mange der er, men det er mange. Når det er så. Og hvad hedder det? Der skal vi så træne. Der var vi hen og træne på sådan en klippeø, hvor der var nogle stejle skråninger. Der skulle vi løbe op og ned af, og have en mand på nakken, du ved. Og det var fandme, det var hårdt. Det var hårdt at løbe op af, det var ikke så hårdt at løbe ned af med manden. Det kom af sig selv. Og da vi var færdige med det, så skulle vi så ud og sejle, og der sejler vi rundt. Og kommer til en anden klippeø, hvor der er en bugt ind. Og jeg ved ikke, at der op på toppen af den der klippeø der, der har marinen, de har deres radiostation deroppe. Og der er, vi finder den her russiske trawler, som ikke er en trawler, som er en trawler alligevel, men uden fiskegrej overhovedet. Og dem, der er ombord, de er klædt på, som om de skulle til i kirke om søndagen der. Og der sætter de prisemandskabet over, og de får at vide, at de kan ikke sejle på motoren, kan ikke starte. Men de har maskinfolk med over, til starter sig motoren, og siger, så er det ud, men det vil de ikke rigtigt. Og der fortæller jeg, der står jeg op med, der er jeg brovagt, og så siger Svend E. Tide dengang, han var kaptajnløjtnant, og så siger han, kan du se noget, så siger jeg, jeg kan se. De som har snakket sammen, men altså, det er sgu ikke fiskere, dem der. Det er det sgu alt for fint tøj på. Men det kunne ikke passe. Det var andre fiskere, det kunne jeg da se. Ja, det er rigtigt, sagde man altså. De har blankpudset sko på, så hvad fanden skal du dem til? Og hvor er fiskegarnet henne? Og der sagde han, lad mig lige se. Og så skulle han kigge ned. Så kunne han selv få bekræftet, at det var rigtigt. Så fortalte han, der var 2 mænd, der var ved at sætte en pyramide op den i vandet. Så siger jeg til ham, slutter. Nu skal du holde din kæft, sagde han. Ja, der kan jeg huske, at han gik ind i kæft. Han sagde til, at man skulle holde en kæft. Så gik han ind i styrehuset. Han gik helt ud på den anden side, for styr på side. Og så har han vendt rundt, og så kommer han tilbage til mig. Og så kigger han mig i øjnene og siger, nu holder du din kæft med det her.
Det snakker vi ikke om mere. Og i aften, så kalder jeg dig op. Så tager vi to en samtale. Og så siger Niels ham, kan du se Anne? Ja, det kan jeg godt se. Jeg kan se nogle mini-ubåde over i Sverige. Og jeg kan se i hvert fald fire, hvis ikke der er fem. Og der er en, der er helt inde i Stockholm. Så kan du slutte og sagde, så giv mig et kort, så skal jeg sgu vise dig, hvor de er henne. Det ville han ikke. Så jeg kan godt fortælle dig, hvor de er henne. Har jeg ikke billede af, at jeg kan omgøre at sige, hvor de kom fra. Inden for en lille ø derinde ved, hvad hedder Leningrad, hvad fanden hedder, inde i en bugt. Der er en ø derinde. Den er så skarpt bevogtet, så selv en mus kan ikke engang komme i land. Det er en lille bus. Den kommer op om natten, eller om dagen. Den hæver op, og hvordan de gør det, det ved jeg ikke. Vi havde trænet for at skulle ned til Klaksvig, og vi sejlede med Klaksvig, og vi holdt ned igen. Og der kunne vi se alle de her tønder, de havde smidt i vandet. Og de påstod, der var sprængstof i dem alle sammen. Så det kan jeg så godt fortælle det. Ideen, deres sides idé var, at vi skulle angribe fra bagsiden af Klaksvig op og så ned. Og så tage den derfra, og så arresterer ham der lægen derop. Det var meningen. Men det fik vi at vide hjemmefra, at vi skulle ikke foretage os mere, for nu sendte de noget politi op. Så vi skulle fuldstændig afholde os fra det. Sejlede vi rundt i 2-3 dage, så fik vi besked på at sejle hjem. Så kom politiet op til Færøerne. Jeg er ikke ligefrem latterlig gjort, men de har sagt, de tror ikke på historien. Og det accepterer jeg fuldstændig. Folk skal have lov til at have den mening, de nu ikke engang har. Og hvis ikke de selv har været ude for det. Men der kom så senere, at jeg var selv i tvivl en overgang. Er det rigtigt det, du siger? Er det noget, du bilder dig selv ind eller hvad? Men jeg var godt klar over, at det var det ikke. For jeg havde set så mange UFO'er. Over hele verden. Så. Jeg sejlede med et svensk skib, MS Benares, i 1949-50. Og der sejlede vi pendulfart mellem USA's vestkyst, og så var Fjernøsten, altså Filippinerne, Kina og Singapore, og retur med varer. Og på en af de rejser, jeg tror det var anden eller tredje rejse, der var jeg oppe på dækket, og det var en søndag, hvor jeg vaskede mine bukser, og det er med brun sæbe og sådan en kulskrubber. Og så måtte vi ikke bruge ferskvand. Så hvis du skal skylle sæben af, så tager du en kastelinje og tager igen bukserbenen, og så vender den fast, men man skal huske, du ved, og binde den fast i den anden ende. Det glemte jeg. Og pludselig så hører jeg sådan en susende lyd. Eller sådan en nærmest, jeg vil ikke kalde det, en brummelyd, vil jeg kalde det. Som blev kraftigere og kraftigere. Og jeg kunne ikke se den. Og jeg tænkte, jeg skal holde fast i det her. For jeg havde jo smidt bukserne ud over siden. Jeg fandt, der ikke mistet mine bukser, jeg har ikke flere. Så jeg hæver sig. Og når skibet sejler, og bukserne de er nede i vandet, og de er sgu tunge, når det er sådan 3-4 stykker på den samme der. Så jeg skulle hive dem hjem. Da jeg så får dem hævet ind, så kan jeg se ude på, jeg står ligesom med siden til, så her ude på min venstre side, der ser jeg et UFO der, jeg har det der en tegn op. Og det er det smukkeste UFO, jeg nogensinde har set. Det var kæmpestort. Det var i hvert fald mellem 20 og 30 meter i diameter. Og det havde sådan en discoforme med en lille bitte kugle op på toppen. Men overgangen fra overfladen til undersiden, så det gik skarpt ned sådan her, det kunne du næsten ikke se. Men hele vejen rundt, der var ligesom navler
Jeg har tegnet det derind. Og det kom tættere og tættere på. Og jeg blev ved med at sige herinde i min hjerne, måske skulle jeg komme tættere på, fordi hvis vi støder sammen, så er jeg godt klar over, det er også der skal ud og svømme, og jeg kan skulle svømme så langt til USA, så det skal I holde op med. Og det kom tættere på. Og så blev jeg gal. Jeg sagde, nu skal I stoppe. Så sagde jeg så lige, så var den ned i vandet. Og du kunne ikke se et eneste skumfrøl. Og du kunne heller ikke se, mens den fløj på siden af. Og vi sejlede det med en 14-16 knop. Og den blev ved med at komme sådan her. Vi landede nærmest i en spids, ikke? Jeg var godt klar over det. Det kunne ende ind af, hvis vi... Men det, i dag, der kan jeg sige mig selv, det ville aldrig have sket. Men altså, alene det, de kommer så tæt på. Og jeg håber hurtigt, at der var en eller anden, der snakkede ud, og sagde hej, hej. Men det var der altså ikke. Det havde jeg håbet på. Nej. Der var ingen. Jeg blev ved med at kigge op og bruge. Og jeg prøvede på at lave larm. For ligesom at få dem til at reagere op. Men det, der var stærk sol. Så de holder sig inde i skyggen. De skal sgu ikke ud og stå ude på vingene på alt det sol, fordi vi er ene skib i miles omkreds, ikke? Så der er ikke noget at være bange for. Bortset fra det der UFO. Jeg har set dem ved Dragøen. Vi havde en amerikansk, en dansker, som var gift over i Californien. Og hun var for besøg herhjemme. Hun hed Frihold Børlund. Ikke han havde været hjemme. Nej, jeg kan ikke huske, hun hed Børlund til efternavn. Hun var her. Og der sagde vi også UFO'er. Og jeg spurgte dem efter, om de havde set sådan noget. Og så går vi ned på stranden, lige ved Søvangen hedder det, der ved Dragør. Og så siger hun, vil I prøve at kigge op? Der var der masser af UFO'er. De falder rundt. Plus så ændrede de kurs, og så ændrede de kurs. Og så fløj de og kom tilbage igen. Mærkeligt. Ja, jeg har set dem så mange gange også. Det er ude til stille af, du kunne se dem. Og i dag, der tror jeg, det har nok noget med de magnetiske linjer. Vi har jo nogle, hvad hedder det? Bruce Cathy, han er newzealænder og pilot, og han opdager også UFO, der lå nede på havneindløbet ved hovedstaden der i New Zealand. Og han prøver at undersøge, om der var andet, der havde forbindelse til det med UFO. Og han finder så frem til nogle bygninger, hvor amerikanerne, de har noget specielt antenner på taget. Og det kommer han for tæt på. Og de er godt klar over, den mand her. Han ved sgu mere, end der er godt at vide. Og de prøver at lokke ham til USA. Og lover ham guld og grønne skove. Men han skal ingen nogen så vel se. Han siger nej tak. Og til sidst så må han bede den amerikanske præsident om at få beskyttelse. For sit eget liv. Fordi han frygter for sit eget liv. Men han har skrevet nogle bøger. Harmonix 693, tror jeg det andet hedder. Og han fandt jo ud af, at man med de her magnetlinjer, der går fra Nordpolen til Sydpolen, der er også nogen, der går på tværs. Og der hvor de skærer hinanden, dem kalder han for gridpunkter. Det er der, man kan træffe elektriciteten. Når man siger gratis elektricitet, så er det den test, der han laver. På Tesla så er det sådan en antenne op, som man taler om. Og det var der, han tog energien til det elektriske lys. Han blev snydt af Edison. Edison er ikke en stor tyvknik, der løgn hans. Og morder. Det kan han få skriftligt af mig, hvis han vil have det. Men han lever ikke mere. Jeg ved, at du interesserer dig meget på fænomenet om UFO'er, og jeg ved også, at du har en utraditionel større samling af UFO-materiale fra Danmark.
Hvad er det, du har samlet sammen gennem morgen? Kig på bordet. Så har du bare et lille udsnit af det. Når jeg beskriver bordet, som jeg ser på det nu, selvom kameraet ikke ser på det, så ligger der et... Der ligger tre bøger. Tre ringbind og en masse tegninger, og det ligner nogle avisartikler og nogle illustrationer. Og notater. Og notater. Og en masse. Og det er kun en lille smule af det. Ja. Hvis du selv skulle beskrive indholdet som kort, er det så UFO'er det hele? Eller er det... Det er folk, som har haft noget med UFO'er at gøre. Ja, generelt kan man sige, 80% af det derovre, det er med UFO'er at gøre. Folk, som arbejder med UFO'er. Folk, som er direkte involveret i forskning af UFO'er. Og systemer og så videre. Og hvad der er sket i fortiden. Alt sådan noget interesserer mig. Og der går jeg i dybden. Det nøjes jo ikke bare med at sige, det var sgu da interessant. Når jeg graver mig ned, og jeg går helt ned til rødderne, så vil jeg jo have det hele at vide, fordi jeg vil ligesom prøve at analysere, er det en røverhistorie, der får, eller er det virkelighed? Og hvis der er noget med virkeligheden at gøre, så noterer jeg det op. Og der har jeg afsnit, hvor jeg i mine notater, ærlige folk, pålidelige folk og troværdige folk. Ja. Så... Men altså, jeg skal jo også have nogen til at afdele den der stil. For min datter, hun vil ikke have det. Hun er interesseret i mig andet. Men ikke UFO'er. Det er ikke UFO'er, nej. Hvad, ja. Hvis du skulle sige noget til folk, som umiddelbart ikke har set en UFO eller ikke tror på UFO, hvad vil du så sige til dem? Jamen, de skal blive i deres tro, hvis de har det. Men hvis de ser noget usædvanligt, så skal de stille sig selv et spørgsmål. Hvad er det her? Er det noget, der er reelt? Ser jeg virkelig det, jeg ser? Og hvad foretager det sig? Flyver det op og ned, eller fra det til siden, drejer til højre og venstre? I vinkelrette baner, eller hvad gør det? Man skal hele tiden stille spørgsmål. Hele tiden. Jeg er ikke tilfreds med et svar. Jeg vil have det hele at vide. Ligesom vi også kan vide noget. Og det er I velkommen til. Men ærlighed, det skal man holde sig til. Det er det, der holder længst. Altid, ja. Helt enkelt. Så I er velkommen til at kigge ned i bunken der. Ja. Jeg skal hjælpe jer lidt.